Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave endnu en taste-smagning. Og det er med sådan en slags Rubicon granatæble. Så ja, den vil vi smage på nu. Det lugter lidt af øl og vin, sådan noget vingummi. Prøv at smage. Shit, det smager godt. I starten smager det sådan, når man drikker det. Sådan. Shit, det smager godt. Eftersmagen er ikke lige så god. I eftersmag vil jeg give den 4. Men når det er, man drikker af den, så er det 10. Helt sikkert. 10 stjerner. Nå, men tak fordi I så med i den her Rubicon taste smagning video. Husk at give et like på videoen, del og kommenter. Og så husk at abonnere. Stiller jeg lige ned. Og så ses vi bare i næste video. Hej.